Hej så alle sammen, velkommen tilbage her i dag, så vi skal vi til Jægers. Jamen det er nu, skal sige noget. I dag bliver en brandvarm vlog, og vi er sammen med Chop og Chop 2. Nummer så, nummer varm. Ej, fucking Chop. Chop og Chop 2. Ja. Jeg håber, I kan lide deres vlog. Det bliver fucking varmt. Ja, nu skal vi sgu med toget. Fuck, jeg er klar til transition. Drej mod. Kom. Kig den anden vej. Ja. Incredible togtur. Vi er der med et halvt stop. Ej, må vi gå fucking spil der. Stå min abdom, man. Fucking fedt. Abdom, er du direkte ud af frik? Sjoven er rigtig bange på hunden. Hvis I ser ham, så bare tag hunden med og fucking løb efter ham. Hello. Hej. Sjæt du lukket. Det er bare ude, dude. Det er bare ude, dude. Hvad så? Laver vi vlog i dag, eller hvad? Ja. Men vi skal lige ind og hente Magnus Hove en gang. Det er en fed dreng, så vi er tilbage om ikke så lang tid. Så nu er vi ankommet til Jægers. Åh, Arnskjøl, jeg skal tænke dig at prøve med trækken. Fuck, bro. Altså, Liam Slimand, han har en kæmpe k***, bare så ved det. Så, hvis der er nogle damer derude, som gerne k***, I would definitely recommend it. A personal experience. Yeah. Personally? I have videos of him, me. If you want to see them, just DM. Fuck, bro. Ja, Jakob, you're killing it. Du er varm, Jakob. Shout out to vlog. Let's go. Følg det på Instagram. Ja, Sean. Skæres, nigga. Fuck nu! Fucking barn! Øj, det er så fedt, når skateparken er blevet til en legeplads. Sigurd laver manual spørgsmålstegn, udråbstegn, spørgsmålstegn, udråbstegn. Jeg tror ikke Sigurd lærte at lave manual lige ved. Yes. Stik shit fra Copenhagen. Stik shit fra Copenhagen. Jeg kører lige i læs. Kører lige inden der. Klart, det var læs. Bro, jeg er bare halvøs op på blandet bord, altså. Liam, han er ægte til hans religion. Hans true religion. Og nu skal han fyre nogle bangers, og han kører bare afsted nu, fordi han allerede ved, hvad han skal lave.
board slide. And he goes on. Olle! Olle! What the f... Okay. Og vi kører, vi kører. Frontside free, okay. Han får sig, what the f... Ud på vejen. Sådan. Og videre. Okay. Han fortsætter. Nose Manny. Ah, det kan han ikke finde ud af. No mind. Misser hans Manny endda. Ej, hvordan kommer jeg op der? Okay, han fortsætter, han fortsætter. Han rammer op der. Han rammer op der. Han kører. Fæler hans Manny. Faker hele linen, men lander den alligevel. Og så laver han dog whip ud og kigger han, hvordan han kan noget andet. Heel whip catch. Nose Manny. Jeg laver en whip-bar. Sker der, boys? Sker der, vloggen? Hallo, vloggen. Det her er det fucking sygt. Vi lander trippet ud af blive. Sean og Maddie er lort. Look at this dude. Subscribe. Jeg tager vloggen. Jeg lander nu, okay? Gang, gang. Everybody, if he lands that trick right now, subscribe. Me and Sean, we will do more slave work for 24 hours. Yes, and remember to subscribe for the end words. Yes. Oh.
I'll sing the melody when you say yeah. I say no when you say so. All I wanna do is go, go, go. Olivia, Bibel! Ja, vi lipper simpelthen over at spise pizza nu. Hold mig lige om dukket, fordi de der... Jeg kommer også den tårer mig! Den... Og vi tager over at spise pizza nu. Mig lige om. Oh my. Og isen. Subscribe. Subscribe. Han gør sådan, når han skal spise. Ja, det var godt. Han bliver kidnappet nu. Vi ses her. Nå, by the way, det her er Magnus. Instagram, også for sig. Kom lige op. Lige der. Okay, fuck og varmt. Okay, så vi er fandme på Burger King nu. Vloggen den er sgu ved at være slut. Vi er trætte, vi skal have noget mad i systemet. Jeg har noget energi til at skudte hjem. Kom hjem, så skal vi fandme bare sove. Nu er klokken... Hvad er klokken? Og vi er sgu ude og køre langt i dag, og nu skal vi bare hjem og sove, fordi vi er pisse trætte. Der kommer Halloween-vlog i morgen. Vær klar på i morgen. Der kommer en sindssyg Halloween-vlog. Ja.